Ny dag, sidste dag. Det er i dag, sidste dag, jeg har med Brave Knight, og derfor har jeg lovet min mor, at jeg vil ride skoven. Men jeg vil kun ride skoven på ham, hvis jeg fik lov til at springe, så det er det, der er planen i dag. Jeg er skiftet og er klar til at komme hen og sadle op. Hej Brave Knight, og er du klar til at komme ud og springe i dag og bagefter skoven? Sådan, min ven. Du er bare min allerbedste ven allerede. Så er du klar, min ven. Lad os trække dig ud på banen. Sådan, min ven. Så er vi klar. Lad os bare lige forvarme lidt op, så vi er klar til at springe. Digtig, min ven. Digtig. Du er så digtig. Sådan, Anna. Jeg tænker, du har varmet godt nok op. Lad os starte med nogle små spring. Okay, vi starter med at springe over det der spring. Så hvis du bare kommer i galop, og så kommer over det, okay? Ja, kom så. Digtig, Brave Knight. Du har den her. Sådan, digtig. Prøv, kom. Kom nu, du kan godt, okay. Kom nu, rolig. Vi tager den bare en gang til, kom. Digtig. Godt, Ana, super. Og bare læg ben til, inden du kommer hen til springet. Digtig. Og kom lige på springet. Fart på. Digtig, Ana, flot. Grusom, digtig, dreng. Godt, vi tager lige en gang til, og så begynder vi at tage lidt ekstra spring på. Kom. Digtig. Og pas på med for meget fart. Bare ro på. Sådan der, Ana, super flot. Okay, og så har vi det der spring derover, og bagefter så har vi det der spring. Så lad os lige få dig lidt frem der. Kom. Dygtig, Ana. Og ro på. Du skal have styr på ham over spring, ellers kan det gå galt. Sådan. Super flot, Ana. Og ja, så flot. Og ro på. Dygtig. Du klarede det så fint, men du skal have lidt mere ro på springene. Ja, det lover jeg. Kom en gang til. Frem. Ro, Ana. Ana, ro. Jeg kan godt. Ana, ro på det. Slap af, ellers kan du ikke blive ved med at springe. Fint. Digtig, Brave Knight. Digtig. Så flot, Ane. Jeg tænker, at lige vil lave en lille bane til dig. Okay, så du kommer over de samme to spring, som du kom over før. Så rider du hen og laver en lille bue. Kommer over og springer der. Og så rider du rundt om her, hvor du står nu. Og hen på det sidste spring. Okay, kan du klare det? Ja, kom så, Brave Knight. Rolig, Ane. Ikke så meget fart på. Ja, slap nu af. Jeg har styr på det. Så, Brave Knight, vi har den. Kom så. Ja, det her spring først. Digtig. Okay, og så herover. Og så, kom så, vi skal have fart på. Må hun bare ikke vide, hvis jeg har fart på. Kom så. Au. Mor. Jeg kunne høre stemmer rundt omkring mig. Jeg vidste ikke, hvad der skete. Jeg kunne ikke se noget. Jeg kunne ikke mærke noget. Jeg kunne kun høre noget. Jeg havde ingen idé om, hvad det var. Jeg kunne mærke folk, der blev ved med at røre ved mig, og lige pludselig kunne jeg mærke et nyt underlag under mig. Jeg slog øjnene op, og jeg sad et sted, jeg aldrig havde været før. Jeg var så bange. Jeg kunne ikke mærke mine ben. Jeg kunne ikke mærke min krop. Jeg kunne ikke mærke noget. Til at starte med troede jeg, var blind. Men til sidst kunne jeg åbne øjnene, og jeg så et rum, jeg aldrig havde været i. Jeg var så bange. Min mor satte sig ned siden af mig. Og fortalte mig, hvad der var sket. Jeg havde sprunget på Brave Knight. Og det var gået galt. Det var grunden til, at hun ikke ville have mig til at springe. Hun får mig til at føle skyld. Det var min skyld. Ja, det var det vel. Men det er mig, der gik ud over. Ikke hende. Og jeg var så bange. Hun fortalte mig, at min ridedag var over for evigt. Jeg har lagt i koma i et halvt år. Et halvt år. Det var længe. Det var alt for længe. Jeg var alt for ung til det her. Jeg vidste knap nok, hvad det betød. Koma. Den havde jeg aldrig hørt før. Koma er noget, man ligger i, når man sover tungt i lang tid, kan man vel sige. Det var i hvert fald sådan, mor forklarede det. Jeg var så bange. Jeg kunne ikke mærke mine ben. Jeg kunne ikke mærke min krop. Og jeg fik at vide, at jeg aldrig skulle ride igen. Og jeg aldrig nogensinde måtte. Heller ikke, om jeg havde lyst. Mit liv var over. Hvad skulle jeg stille op nu? Jeg kunne ikke gøre noget. Jeg kunne sidde og kigge. Jeg burde have været død ved den ulykke. Det kan godt være, at jeg er så ung. Og jeg ikke ved så meget om livet. Men jeg ved, at jeg skulle være død i det. Jeg kan ikke være i det her. Jeg kan ikke leve i det. Jeg kan ikke få det bedste ud af det. Det kan jeg bare ikke. Min mor fortalte mig, at jeg havde sendt Brave Knight væk med det samme, og jeg havde taget ham tilbage.
Hun sagde, at det ikke gik længere, og jeg skulle have god bedring. Ja, god bedring. For et halvt år siden. Jeg tror aldrig, hun har besøgt mig, men hvem har også besøgt mig? Jeg er et sted, hvor ingen kommer. Jeg blev hentet af en helikopter, fordi vi bor så langt væk. Alt der, det skete, fordi mine forældre blev skilt. Fordi jeg ikke kunne have kuglestarre. Fordi den pige stjal ham fra mig. Og nu er jeg lam for livet. Men heldigvis, så gik det ikke lang tid, før der kom nogen og hjalp mig. Der gik cirka 10 år, og så var jeg i gang med genoptræning. Og lige nu undrer du nok over, hvorfor jeg står på mine ben, og hvorfor min arm virker. Jeg burde til at sidde i kørestolen, jeg var lam i hele kroppen. Og ja, det burde jeg også. Men da jeg var lille, var jeg effektiv med genoptræningen. Og der gik 10 år, og nu er jeg i gang med den store genoptræning. Den store genoptræning har gjort, så jeg kommer op på mine ben igen, og min arm virker nogenlunde. Min arm har stadig problemer, men min ben er ret godt med. For cirka et par måneder siden, der fik jeg en operation, hvor jeg fik noget jern ind i min arm og min ben og min ryg, for at holde min ryg lidt oppe, så jeg muligvis kunne komme til at gå, og det virkede heldigvis for mig. Det er ikke sikkert, at det altid vil virke, og der er stor chance for, at når jeg bliver ældre, så er jeg nødt til at komme i kørestolen. Det er selvfølgelig frygteligt, men jeg er så glad for, at jeg kan lede nu ud med at gå og ikke spilde min tid i en kørestol. På det tidspunkt har jeg været heldig, mens der er andre, der har været meget uheldige på det punkt. Nogle fra mit genoptræningshold, ja, de var ikke så heldige som mig. Der var nogen, der havde været i en ens ulykke som mig, og der er nogen, der havde værre ulykker, som ikke klarede det. Så jeg har fået nogle oplevelser, nogle gode og nogle dårlige. Men de gode er, at jeg er blevet bedre menneske. Jeg indså, at i de 10 år, jeg har været lam eller været til genoptræning, der har jeg haft vrede inde i mig selv. Alt for slem vrede. Og jeg har snakket med min mor om det, og min mor, hun har tilgivet mig. Hun fik mig til at føle mig skyldig, hvilket jeg havde fortjent. Men jeg gav hende også skylden for, at hende og min far blev skilt, og det var det, der var skylden. Men det er det ikke. Det er min egen skyld, at jeg skulle springe, og jeg skulle sætte tempoet op. Jeg skulle bare være mere forsigtig. Jeg var alt for overmodig i det øjeblik. Det er min skyld, og kun min skyld. Og der er sikkert mange, der spørger, Ina, rider du stadig? Og nej, det gør jeg ikke. Hvis jeg red, så ville mit jern i min krop måske blive ødelagt hurtigere, og så ville jeg aldrig komme til at gå igen. Det ville være forfærdeligt. Kommer jeg nogensinde til at ride igen? Nej. Hvor Brave Knight? Brave Knight, han er et godt nyt hjem. Ejeren, der havde ham, hun fik solgt ham til en anden side pige, og hun har det godt med ham. Jeg har besøgt ham, fordi ham og mig, vi var et godt team, selvom vi kun havde kendt hinanden bare lidt. Men det var vi. Og Dark Shadow, han har det også godt. Og Coolstar, den er blevet afledet, men den lille pige, hun var også lidt tosset, kan man sige. Men jeg savner dem alle sammen rigtig meget. Og jeg savner selvfølgelig hestelede. Men jeg kommer ikke til at holde mig væk fra heste. Jeg kommer stadig ned i stallen. Jeg skal bare være forsigtig. Og jeg skal ikke op på hestene. Og det har været en sindssyg rejse. Men mit rideliv stopper nu. Og det betyder, at serien stopper nu. Det har været i mange år, jeg har fulgt med. Og jeg siger tak. Men jeg siger farvel nu. Tak fordi I så med serien. Min dokumentar. Og min historie. Farvel.